Nu vil jeg lave brød. Jeg har lavet en fordej i går, fordi det skal helst stå natten over. Og jeg lavede fordejen af lidt surdej, som jeg havde, som jeg lige rørte lidt ud sammen med lidt lunken vand. Og det kom jeg så noget rugmel, jeg har det her, noget 1 liter kernemælk, og noget fuldkornshvedemel, og lidt honning og lidt salt for at give lidt smag. Og så det her er et madbrød, så jeg kom faktisk også lidt timian i det. Nu har jeg ældt det sammen, så man får sådan en god fast dej. Jeg vil faktisk lave 2 slags brød ud af det her. Jeg vil lave et brød, som jeg putter i ovn, og jeg vil lave et brød, som jeg bager på panden. Det er sådan åbenbart lidt til diskussion, om man har haft ovn i vikingetiden. Det tror jeg, man har. Men når man bruger en brødovn, så er det et stort projekt at få gang i. Man har i hvert fald brugt små pander. Man har fundet rigtig mange pander, og sådan nogle flade jernpander. Så det prøver jeg også. Nu vil jeg prøve at lige ælde det her sammen, fordi den her, som man kan se, har arbejdet fint. Der er sådan lidt luftig i det, men den skal altså... Lige nu er det altså for flydende til at bruge. Så vi hælder lige lidt hvedemel i den. Hvor meget mel man bruger, det er sådan lidt med fornemmelsen af, hvordan man nu synes, man hvad dejen skal være. Man skal passe på, at det ikke bliver for fast, og man skal passe på, at man ikke ælter for lidt. Jeg putter altså også lidt sigtemel i den, for at få sådan lidt. Vi har et andet mel, end de havde dengang. Vores mel har mere glutenindhold. Det vil sige, at det hæver mere. Og det kan selvfølgelig også have en betydning, når du laver brød i ovnen. Ja, det er simpelthen nemmere at få til at hæve. Gluten er det, der får brødet til ligesom at hæve op. I Rigs Rejse, hvor han kommer ind og spiser det hvide brød. Du kan kun få hvidt brød, hvis du har sigtet brødet melet rigtig godt. Og det kræver altså også, at du har mulighed for at gøre det, at du har meget mel og korn at male. Så det er et statussymbol. Men det her, det er ganske almindelig rugbrød, som jeg lige skal til at hænge ordentligt sammen. Ja, jeg tror, jeg siger, at jeg er ved at der nu. Nu tager jeg lidt fra, som jeg laver til nogle pandebrød, som er fladbrød, og resten putter jeg i ovnen. Og når jeg putter det i ovnen, så gør jeg faktisk det samme, som man gør, når man har en stor brødovn, en klassisk bondebrødovn. Hvor du fyrer det hele op inden og varmer de sten op der inden i. Og så bagefter putter brødet i. Det vil sige, at man starter med en meget høj temperatur, så man får en skorpe. Og så går det ned igen. Stille og roligt. Det vil sige, at man starter med at sætte sin ovn på måske 220-25 stykker. Og lader det stå et kvarters tid. Og når man så har gjort det, så... sætter man ned til 160-170 stykker, og lader alt efter, hvordan ovnen er, og så lader det stå og bage færdigt der. Jeg sætter lige til en lille smule efterhævning, inden jeg putter det i ovnen. Så man er ikke ret længe, fordi jeg kan mærke, at det er ret hævet i forvejen. Altså nu er vores brød hævet, og vil være klar til at komme i ovnen. Jeg har givet det lidt vand, fordi det giver sådan en god glat overflade, så det måske ikke springer helt så meget af siderne. Så mine brød i hvert fald har en tendens til. Så nu putter jeg det i ovnen, og der skal det stå cirka et kvarter med de høje temperaturer. Og bagefter så skruer jeg ned, og lader det stå, indtil det er færdigt. Nu er brødet fået godt længe, det er færdigt. Så nu tager jeg det ud, og den sikre måde at mærke eller se på, om brødet har fået nok, det er at vende bunden i vejret på det. Og banke lidt på det. Og som man kan se, så skal det her brød spises med det samme. Det havde en lumsk anelse, som de ville. Det har fået den der åbning, som det helst ikke skulle have. Men det er færdigt. Det kan man høre. Så nu er det klar til at blive spist til skank, eller til hvad man ellers har, skal spise brød til, eller hvis man har fået frisk lavet smør.